En dag ved stranden. Woohoo! Jeg håber, du tager ekstremsport, Mitch. For eksempel ekstrem volleyball og ekstrem surfing. Jeg tror, jeg holder mig til lidt hyggelæsning. Okay, de er totale modsætninger. Sommer kaster sig ud i ting og ignorerer alle faresignaler. Og Mitch kan lide at brodere faresignaler på sine pyntepuder. Men i dag skal de have det sjovt med hinanden. Hey, Barbie! Er du klar til at svømme med hajerne? Men jeg troede, vi skulle knytte. Du kan hjælpe mig med at lave min solskærm færdig. Er du klar til noget ekstrem drageflyvning, Barbie? Eller en super heftig kryds og tværs, måske? Her er et ord på 5 bogstaver, der betyder kedelig. M-I-D. Lad os lave noget alle sammen. Vi kunne lege med den her helt normale flyvende tallerken. Ja, det kan vi da godt. Hvad hvis det blæser op? Blæser op? Der er ikke en vind, der rører sig op. Au! Sand i laderne. Og derfor har jeg altid en flaske gå væk sand med. Hvad i alverden? Jeg ved det. Lækker voldgrav, ikke? Jeg gravede den for en sikkerheds skyld, til når det bliver højvande. Se lige her, venner. Muslingeskaller. Skal vi ikke alle sammen se, om vi kan finde nogle flere? Jeg elsker muslingeskaller. De er gode kastestjerner. Jeg afskyr vold. Men jeg elsker håndarbejde, så jeg har taget min limpistol med. Man kan bruge muslingeskaller til at pynte billedrammer med. Okay, her er noget, vi alle sammen kan lide. Mad! Jeg spiser kun proteinpiller med højt energiindhold. Sådan en svarer til et helt måltid. Min yndlingssmag. Gud. Men jeg har taget alt det her dejlige mad med. I kan vælge mellem grillpølser eller skaldyr. Det er lidt for eksotisk til mig. Har du noget, der er lidt blidere ved smagsløgene? Jeg har en marmelademad på fuldkornsbrød. Fuldkorn? Du ved da godt, jeg ikke spiser krydret mad. Indse det, Barbie. Mitch er bare en total dødbider. Vel, en dødbider måske har taget sudoku med. Den sværeste. Vi spilder en fantastisk dag på stranden. I to må love mig, at I vil prøve på at enes. Okay, så prøver jeg det der knytning. Men jeg siger det bare, jeg vil ikke bryde mig om det. Så prøver jeg hajburet. Præcis hvad jeg tænkte. Hvorfor i alverden skulle man dog ikke? Ikke bare elske det! Er det her ikke bare skønt? Ikke alene kan I begge lide nogle af de samme ting, men I er også gode til dem. Gode? Jeg er da meget bedre til at knytte, end hun er. Bevis det. En kamp på knytning. Det er knald eller fald. Du kan bare komme an. Jeg er klar. Nå, så det er du. Jeg er født klar.